Og der spiller vi alene. Og i den her video, der vil komme et link til Burgerly.k's kanal og hvad nu han hedder, Batman.dk's kanal. Så ja, og nu vil jeg vise jer, hvordan man bliver en ordentlig troll-genier for sit eget hold. Det kan nok blive sjovt. Fedt. Men over Pizza.dk. Ja. Kage.dk er også med. Han er bare ikke med i banen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan få sat den her lige nu. Men og hvis I undrer jer over, hvorfor det ikke er, jeg køber, altså sådan har købt, så er det med jeg prøver skam. Det er slet ikke, at jeg ikke gider og sådan noget. Men det er bare, at jeg kan ikke få lagt penge ind på min konto. Rimelig irriterende. Så det her, det skal nok blive sjovt. Og jeg går snart ind i en fronttire, når lige har fået nogle kills med det her. Ej, ikke kills. Men oj, er der allerede en dernede? Det var der! Men hvad nu, når der er nogen, når der er en del, der er gået i min fælde, så hvad nu der, så går vi over i en fronttire-bane. Så viser jeg en anden måde, man kan trolle folk. Trollolololololol. De kan der igen. Kæft, han er dum. Undskyld, hvis jeg vander. Men det er ret sjovt. Why are you going in my trap? I love my trap. Han er sej. Pause lige til jeg spawner igen. Og her er vi igen, men der røg min teleporter. Og vi prøver lige at se, om vi kan komme derover igen. Og vi prøver. Okay. Den er allerede dernede. Bombe der. Why? Du. Hej igen. Jeg blev nødt til at pause, fordi min morfar kom, og det var jo ikke så godt. Nej, det var det ikke. Okay. Så lige, vi kan komme ned og sætte trappen. Okay, ved I hvad? Jeg tror bare, vi går over til den anden, hvad nu den hedder, fronttire. Ja, vi ses, når vi er gået over i fronttire igen. Hej, vi er her igen. Nu vil jeg vise jer, hvordan man troller sin eget, hvad det nu hedder, eget team igen. Og det bliver helt klart den bedste måde, den her. Elsker den. Ja. Jeg synes simpelthen, den er så ond. Ja, tal lige lidt højere, når det er, du snakker burger. Nej, det er ikke burger, det er ikke burger, det er kage. Eller også komme lidt tættere på mikrofonen. Det vil måske også hjælpe lidt. Men, ved I, hvordan man hopper ned i et hul? For det gør jeg. Og så kan man også tage en teleporter dernede. Så vil sige, det ved han også. Øj, hold nu bare en bøttekage. Eller hold mund. Og vi gør sådan her. Og jeg fik sat den. Prøv at se. Jeg har et abehoved. Abe. Prøv at se. Jeg har en mega nuttet hat til scout. Se. Nuttet hat. Eller til soldier. Eller til pyro. Eller til demo man. Eller til heavy. Eller til... Nej, ingeniøren kan ikke komme på. Jeg skal lige se noget. Yes, jeg har fået en. Jeg har faktisk fået en med det. Boom! Okay, jeg prøv at se. Er der lige en til, der er gået i den? Er der en til, som der er gået i den? Ja. Okay, der er en, der er gået i den igen. Eller hvad? Jo, det er der.
Han vil ikke en disse. Jo, jeg gør. Der er en, der er gået i den igen. Ej, hvor er de dumme, mand. Jeg hopper bare ned i den hele tiden. Og jeg vil prøve at se, om vi kan gå ned og sætte en dispenser. Nej, come on. Så kom jeg på det andet hold. Nej. Det er da også bare flot. Okay, så vi kan gøre det med det her hold. Det vil altså være sjovt. Hvis nu vi kan. Hvor ville det være sjovt. Øjsh. Øjsh, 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 øjsh. Hov, en spy. Vi kan spy. I'm a spy. Så nu er jeg spy, okay? Hvis Det er ikke også bare flot, Silas. Wow. Eller, Nej, come on. Det er bare kage, som der kløjs lidt i ordene. Han ikke er særlig god til at tale. Nej, det er jeg ikke. Jo, han er. Bare for sjov. Ej, hvor er jeg morsom. Det er du faktisk ikke. Au. Au, come on. Just help me. Men nu vil jeg lede efter en ny måde, man kan vende om. Man kan trolle andre folk, og så vil jeg gå ind i den bane og vise det for jer nu. Hej, og jeg fandt en ny bane, som jeg godt kender. Men det var bare, hvad det nu hedder. Jeg kunne ikke finde den, hvor der var nogen, som der faktisk skad og lade mig, hvad den nu hedder, gøre det. Men som I kan se, er det ikke som engineer, det er som scout, fordi det går hurtigt som scout. Det er også nemmest som scout. Så vi skal lige, vi ses derovre et eller andet sted. Og her igen. Prøv at se. Først så hopper man herop, sådan så skal man lige nå derop, sådan så man kan. Ja, det får I at se. Og hvis det er fordi jeg er lidt her, så det skal I bare ikke. Ja. Og så gør man sådan der. Nej! Nu skal jeg gøre det igen. Okay, vi prøver igen. Undskyld, hvis det tager lang tid ind. Jeg hader det. Hvorfor? Why? Jeg hader det. Jeg har virkelig meget besvær med at få gjort det, men det er virkelig også fedt. Hvorfor kan jeg ikke hoppe nu? Undskyld, men jeg pauser lige, når jeg nåede et stykke med det. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan gøre det en gang til. Og hvis det ikke dur, så går jeg ind i en anden bane, som jeg kender. Så man også godt kan noget andet som NG. Okay, så hopper vi derover. Virkede det? Det virker. Og vi bliver ved med det. Vi bliver ved. Vi hopper derover, og vi hopper tilbage igen. Vi hopper derover, og vi hopper tilbage. Se, det går. Det går skam. Hopper vi derover, så hopper vi tilbage. Det her det er altså sådan, hvor man ødelægger Hightower på en måde. Se, nu er den der nærmest ikke. Og det her, det er bare så ondt. Jeg pauser lige til, når jeg har fået den helt op i toppen, og lige har gjort det en gang. Okay, men jeg fik faktisk gjort det sådan, så den var halvvejs oppe. Men ja, så døde jeg. Jeg faldt ned under den, og så døde jeg. Så vi ser ikke snart. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money.